Og det var så dagens nyheder. Vi stiller om til vejrudsigten. Velkommen til vejrudsigten her for i morgen i Florida. Vi har dejligt vejr. Der er sol fra en skyfri himmel, og vi har 2-4 sekundmeter. En vind, som kommer fra sydvest, og vi har en pæne grader. Vi har 17-18 grader kl. 6. Så kl. 14 om eftermiddagen, der har vi noget nedbør, som kommer fra nord og trækker ned over Florida. Vi har 6 meter i sekundet stadig fra sydvest, og vi får regnbuer. Og her om aftenen, så stiller det af, når det er passeret over Florida. Og vi får en 4-5 meter i sekundet. Vi får grader på en 20-22 grader. Og så får vi skyet med delvis sol. Velkommen til 5-åringsprognosen. Her mandag har vi solrig med lidt skyer. Vi har 0,2 mm regn og 5 meter i sekundet i vind. Vi har 23 grader om dagen og 20 grader om natten. Det er meget god temperatur her, og det er dejligt varmt. Og vi har 1021 hektopascal, som er højtryk. Her tirsdag er højtrykket faldet lidt, og vi er nu nede på 1018 hektopascal. Vi har stadig de varme grader og 23 grader om dagen, men det er faldet noget. Faldet 2 grader om natten, så nu er vi nede på 18 grader. Det regner nu mindre, men det blæser lidt mere. Her på onsdag, der har vi faldet endnu mere i hektopascal. Men vi er nu oppe på nogle varmere grader med 24 grader om dagen og 22 grader om natten. Vi har stadig 0 mm regn og 6 meter i sekundet med vind. Her torsdag kan vi se, at det begynder at regne noget mere. Vi har 1,7 mm, men det blæser noget mindre. Vi har 5 meter i sekundet, og det er stadig dejligt varmt med 25 grader om dagen og 24 grader om natten. Hektopascal er nu faldet helt ned under 1000 og ligger på 998. Her fredag begynder det ikke at regne lige så meget, men det regner stadig lidt smule. Vi har 0,7 mm regn hen ad dagen, og det er 5 meter i sekundet vind. Det er blevet endnu varmere dog, med 26 grader om dagen og 24 grader om natten, og det ligger nu på 1009 hektopascal. Og nu over til dagens vejrtegning. Den er tegnet af Amalie på 5 år. Hun har tegnet sol over allerede. Tak til dig, Amalie. Vi sender 2 plader chokolade til dig.